Hold kæft, hvor er min mus elendig. Okay, jeg skal se, om der ligger på først. Prøv lige at kigge. Jeg skal lige indstille min mus. Den er så dårlig. Det er fordi, at jeg skal... Markus, er den også helt underlig på din? Nej. Du står heller ikke stille, bare sådan... Bare lige Det er virkelig til, at jeg har nogle lortecomputer. Det er virkelig til at røvelendige. Der er faktisk en i. Er jeg gået ud af banen? Er du skrevet? Jamen, jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men jeg står bare stille. Jeg kan ikke røre med mig selv. Det ligger også på sidste. Fuck nu af. Holy shit, holy shit. Ja, jeg hader den computer, og jeg hader begge computer. Det er så lort, at jeg altid på min mus. Jeg har altid spillet computer med anden øje. Hvor er det stressende. Markus, jeg kan ikke bevæge mig. Min mus kører bare rundt på skærmen, men jeg er ikke sat ind på spillet. Jeg mener det, jeg sletter alt på min computer, så jeg returnerer den, og så siger jeg, at jeg skal endelig tilbage, fordi det er noget lort. Jeg kan ikke bevæge mig, mand. Jeg kan ikke engang gå ud af banen eller noget. Du har renset din computer, men du har sgu også alt muligt lort på den. Jeg har købt alt muligt fungo, det er sådan noget, alt muligt godt gaming gear, og så har jeg bare den værste computer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge. Et godt tastatur og en god mus, når jeg ikke engang kan spille på den. 5.000 kroner for det lort. Hvor er det stressende, mand. Jeg mener det, fucking hader det lort. Nej, men jeg ved ikke overhovedet ikke, hvad der sker, mand. Jeg har ikke mit CD-kun, og min mus kører bare rundt på skærmen, og jeg bevæger mig ikke. Jeg bliver nødt til at lukke skål, fordi det er sådan noget latterligt lort. Hold nu kæft, Gøtte. Du burde slutte, Gøtte. Vi goler på min life, baby, eller mig life. Hvordan kan jeg ikke have ledig plads på min computer? Men det er sgu da klart, jeg er sur, når det er lort, det virker derovre. Så går det også ud. Nå, men jeg skal lige fikse det her. Der er så mange programmer på den her computer, som jeg ingen anelse har om, hvordan jeg overhovedet kommer ind på min computer. Du skal bare geninstallere Windows. Men i hvert fald, så siger vi tak for i dag.